Det er salt. Hvad så, Michael? Er du blevet murer? Nej. Hvorfor render du rundt med en spartel? Hvad er salt? Har du fået en ny kulør? Nej, jeg er bare blevet til en Red Bull. Er det rigtigt, Red Bull giver vinger? Jeg ved det ikke, mand. Skal vi finde ud af det? Ja! Nå, vi ses, min ven.